Hos Apollo gør vi meget af, at vores samarbejdspartnere er de helt rigtige. Derfor er vi på besøg i dag hos vores nye samarbejdspartner, som vi skal bruge til vinter til de kanariske øer, nemlig Greenland. Kom med indenfor. Velkommen indenfor hos Greenlands er vores 330-200. Der er plads til 278 passagerer, hvoraf de 30 af dem er en fantastisk business class. Vi glæder os til at have med til de kanariske øer til vinter. Velkommen ombord.